Ja, goddag. Nu sidder jeg og snakker med Heiri. Nej, altså, vi burde også få nogle Heiri, må jeg spørge dig om nogle ting? Ja, det må du gøre. Jeg har hørt rygter om, at du godt kan lide ponyer. Er det rigtigt? Nå, hvad så med kattekillinger? Den elsker. Hvilken farve? Lyserød. Med diamanter? Ja. Ligesom dem, jeg har på min sko. Hvorfor kan du så godt lide dem? Det kan jeg snude. Det er helt i orden, Heiri. Vi alle sammen har en hemmelighed, vi kan løbe rundt på, og du er i hvert fald en af de få folk, der tør indrømme, hvad det er for en hemmelighed. Så tak for i dag, Heiri. Ja. Ha' en god dag. Hej hej. Hej hej.